Vi er en demokratiforening, der hedder Direkte Demokrati. Og, og foreningen for mere demokrati. Og det går ud på, at vi føler, at almindelige mennesker, de har alt for ringe indflydelse i politikerne. De bliver valgt ind, og så er de ligeglade med folk, og, og så står man så der med. Og derfor så har vi taget et forbud, som i Schweiz. Og det fungerer der, det åbenbart. Og det går ud på, at hvis folk er utilfredse med en lov, nu får de ikke lov fra EU. Det skal de nok være glade for. Men altså deres egen lov, det har de mulighed for at sige, jamen, så mange mennesker kan så kræve den til folkeafstemning. Og så kan man sige ja eller nej. Og man kan stemme om alt muligt. Sidst sagde de nej til minareter, for eksempel. Altså indvandrer arbejdskraft, der sagde de ja. Så altså, det er ikke sådan entydigt den ene eller den anden vej, men altså, de får selv lov til at bestemme. Og udover det, så har de også retten til at fremsætte lovforslag. Og så sætte dem til folkeafstemning. Og det betyder selvfølgelig, at politikerne ikke bare kan love en hel masse. Før at være, jo, det kan de godt, men altså, så kan de være sikre på, at man så bag sig, der står de direkte til regnskaber, ikke efter 4 år eller en længere periode. Og det tror jeg nok, det vil virke, at den nuværende regering for eksempel, der kan man jo se, at de lovede alt mellem himmel og jord, og hvad er det overholdt? Næsten ingenting. Altså meget af det skal vi måske være glade for, at de ikke har holdt. Men altså, bortset fra det, det viser bare, at den politikerlede, den er velbegrundet. Og går man over på det internationale plan, der bliver det endnu mere tydeligt. Man kan se med de diverse traktater, at om det er Lissabon eller hvad det er, hvis de fornemmer, at der ikke er flertal for de idéer, de har nede i Bruxelles, så kommer det ikke til folkeafstemning. Og så nogle lande, som Tyskland for eksempel, må engang stemme om det. Det er jo helt absurd, at man sætter sin grundlov ud af spillet, og det må man engang stemme om. Så der er mange absurde ting. Og det sidste eksempel, synes jeg, det var Grækenland, hvor at det græske folk, der skal betale regningen efter alle de ulykker, der er blevet lavet dernede, de bliver ikke spurgt. De får ikke en chance. Og det er derfor, det kan folk oprøre imod, og der kommer en reaktion på det. Og det synes jeg, det er meget sundt. Så derfor, altså, direkte demokrati, om tiden er moden til det her nu, det ved vi ikke. Men altså, det er noget, vi i hvert fald arbejder frem imod. Og det betyder selvfølgelig ikke, at politikerne er sat ud af spillet. Men det betyder bare, at de bliver så meget kontrolleret, at de ikke bare kan gøre hvad som helst. Og det tror jeg, det er meget sundt. Og et andet eksempel, jeg kunne nævne, det var for eksempel betalingsringen rundt om København. Der kunne det jo være meget smart, at folk, der boede i hovedstadsområdet, selv kunne tage stilling til, om det var en god idé, eller om det ikke var en god idé. Altså, der er mange muligheder med den slags afstemninger. Så er der også lige en sidste ting. Det er pressen. Vi har et system, hvor man helt berettiget har delt magten op i den dømmende og den lovgivende osv. Og det er meget fornuftigt, så det ikke bliver alt for sammensvist. Altså, teoretisk er det i hvert fald bygget op på den måde. Altså i praksis, så er det rodet lidt sammen. Men pressen derimod, det står helt udenfor. Og det føler jeg også er en fejl, fordi de er lige så sammensviste med bestemte politikere og kapitalinteresser. Så det er også noget, at man skal tage helt seriøst. Og sige, ud over de der tre demokratiformer, jamen så har vi også pressen. Det er den fjerde, og den er sammen lige så vigtig. Og de skal primært, efter min mening i hvert fald, der skal de oplyse om, hvad der foregår i verden, men og de skal ikke indoktrinere. Altså, folk skal selv danne deres konklusioner. Så altså pressen, de skal ikke censureres det, overhovedet det, men altså, der må være nogle spilleregler, så det hele ikke bliver engang farsfuldt, altså uden. Og jeg kan ikke være tænkt på, når jeg ser hende der, altså Østlem, Sikik der med bistandsdelen og så videre. Hun er i pressen hele tiden. Og så er det, det jeg undrer mig over, sover hun på TV-stationerne? Eller hvad sker der egentlig? Fordi hun er der hele tiden.
Og det er de samme politikere, vi ser hele tiden. Uffe Ellemann og så videre. Ikke? Og altså, nok er det legale personer, men man kan altså få nok af dem. Det var bare kort om vores bevægelse, forening, som det kaldes. Altså, og I kan gå ind på vores hjemmeside, og vi har nogle folder her, der forklarer det tydeligt, og vi har også indmeldingsblanketter. Og det er for, man kan både melde sig gratis, og man kan være fuldbyggelig medlem, det er 100 kroner om året. Så vi kan ikke gøre det meget billigere. Så vil jeg give ordet til Mogens Cramer, og det går ud på, Cramer vil gerne holde et oplæg. Jeg ved ikke, hvor lang tid det varer, men det vil vise sig. Og så holder vi altså en pause. Det er vi tiltrængt. Og så går vi over til spørgsmålene bagefter. Så giver jeg ordet til Cramer. Ja, tak skal du have, og tak for invitationen til at komme og tale med mødet her i dag i direkte demokrati. Det emne, vi berører, er jo centralt, det er også meget omfattende. Og lad mig starte med at sige, at Danmark er jo blevet meget rigere, meget mere oplyst, meget mere organiseret og mere indviklet, siden vi i 1849 fik den første fri forfatning. Lovgiverne blander sig, som følge heraf, mere og mere i borgernes liv. Folketinget vedtager hvert eneste år mindst 250 nye lovforslag, og selvom mange af dem er ændringer af nogle gamle love, så foretages der altså hele tiden reguleringer af alt mellem himmel og jord. Lovgivningen sætter i dag præcise rammer for alle livets forhold. Det skal vi så debattere her i dag, fordi spørgsmålet er jo, om denne regulering er demokratisk, eller om den efterhånden har fået karakter af formynderi, eller det der er værre. Så det er uden videre klart, at man ikke kan skabe et samfund uden lovgivning. Hvis I ser tilbage på Danmarks historien, så vil I se, at de første love kom til verden her hos os, da vi begyndte at være et egentligt land, et egentligt reguleret samlet land. Kongemagten måtte simpelthen have nogle lovregler, så det blev muligt at styre landets udvikling. Nu skal man huske, at den samlede produktion i Danmark, den var meget lille der i 1200-1200-tallet. Danskerne var med ganske få undtagelser meget fattige, og kongemagten kunne kun skrabe relativt begrænsede midler til sig. Som I ved, var det jo også sådan, at man betalte en høj skat, efter datidens forhold en høj skat til kirken, nemlig tiende, som blev indført under kong Niels i 1100-tallet. Og kirken vil jo helst fremstille det sådan, at det var noget, man brugte til syge og fattige. Men sandheden er, at hovedparten af pengene, de gik til at bygge kirker for, og til præsternes og biskoppernes underhold. Og kirken blev som bekendt utrolig rig. Det fik man så ved reformationen, som bekendt meget senere sat en stopper for, fordi der snuppede kongemagten hovedparten. De love, man havde dengang, de var jo mest rettet imod at regulere borgernes adfærd, altså det, vi i dag ville kalde straffelov. Der var også en lovgivning, som rettede sig mod at regulere ejendomsretten til fast ejendom og handel med fast ejendom. Og så var der en lovgivning, som gik ud på at sikre, at kongen havde ret til at udskrive soldater til krigstjeneste. Men en finansforvaltning, sådan som vi kender i dag, det fandtes ikke. Helt ind i enevælden, og faktisk næsten til enevældens ophør i 1849, der var det sådan, at forbindelsen mellem kongens kasse og statskassen, den var direkte. Det var åbne forbundne kar, og der var ikke nogen ægte kontrol med, hvad pengene gik til. I dag har vi så verdens højeste skattetryk, og det betyder, at vi set under et afleverer halvdelen af alle de penge, som befolkningen tjener til det offentlige, som med disse mange penge, som stat og kommuner kan disponere over, bliver i stand til i detaljer at regulere, hvordan danskerne skal leve, uddanne sig, arbejde, lade være med at arbejde, købe ind, og i virkeligheden også, hvordan vi må tænke og tale.
Det rejser naturligvis det store spørgsmål om den regulering af alle forhold i alle menneskers liv og i samfundet som helhed finder sted i overensstemmelse med borgernes ønsker. Formelt så er vi et af verdens mest åbne demokratier. Alle synspunkter kan komme til orde. Det er let at danne politiske partier. Og hvis man kan samle bare 2% af stemmerne ved et folketingsvalg, så kan man få plads i Folketinget for sit parti. Der er ingen krav til politikerne om særlig viden eller indsigt, hvad vi dagligt får bevis for, når vi betragter de højst problematiske udspil og beslutninger, der kommer fra den nuværende regering og dens ungdommelige medlemmer, som aldrig har haft et arbejde uden for Christiansborg. På overfladen ser det ud, som om det virkelig er folkets flertal, der bestemmer, men sådan er det ikke i virkeligheden. For det første så skal man gøre sig klart, at der i hvert eneste parti er en ledelse, som er valgt på et landsmøde af en eller anden art, et stort møde en gang om året som regel. Det vil sige, at ledelsen er valgt af de mennesker, som er medlem af det enkelte parti. Der er altså grund til at understrege den gamle læresætning om, at straffen for ikke at interessere sig for politik, det er, at man bliver regeret af nogen, der gør det. Hvis I ser på, hvor små partierne er i dag, så vil I jo se, at det er en lille bitte gruppe mennesker, der har forstået, at det er der, man får indflydelse. Nu vi er i Valby, så kan jeg ikke lade være med at fortælle jer, at her blev jeg valgt til Folketinget første gang i 1968. Der var Socialdemokratiet, som jeg stillede op for dengang, et meget stort parti. Der var 250.000 medlemmer. I dag har de vist nok, hvis man tæller dem alle sammen med, 30.000. Og jeg er ikke engang sikker på, at de betaler alle 30.000. Så der kan I se, altså, at det er en meget, meget mindre gruppe. Og så skal man jo heller ikke forestille sig, at alle partimedlemmer har lige meget at skulle have sagt. Der er et hierarki, der er en pyramide, som i alle andre af livets forhold. Så derfor kan man sige, at det lille mindretal, der interesserer sig for det politiske liv, som er blevet valgt ind i de forskellige partiers hovedbestyrelser eller centralkomiteer, eller hvad de nu kalder dem, de har meget stor magt over, hvem der kommer frem i spidsen ved valgene og bliver valgt. Og så er der igen en pyramidetop eller en pyramidedannelse på Christiansborg, hvor i realiteten en håndfuld mennesker i hvert parti bestemmer, hvad retning partiet bevæger sig i. Det er selvfølgelig, fordi de pågældende er dygtigere. Altså, uanset om vi nu kan lide dem eller ikke lide dem, så er de jo dygtigere. Altså, en af de dygtigste, jeg får øje på i øjeblikket, det er hende der, Johanne Schmidt-Nielsen. Hun kan sælge en brugt bil uden motor. Altså, det er simpelthen utroligt, som det lille pigebarn der, hun kan snakke. Og jeg møder samtidig pæne mennesker, sådan almindelige pæne mennesker ude i landet, og siger, nej, hvor er hun dygtig. Og det er jo fordi, hun ser jo sød ud, og hun smiler, og det lyder overbevisende. Men det er da rene vås. Altså, det kan slet ikke lade sig gøre. Altså, det er jo morsomt at se hende i en diskussion, bare med en socialdemokrat, der siger, ah, kom nu tilbage til virkeligheden. Så selv der har man forstået, at det er det rene forbogalskab. Vel, som I ved, så har vi jo her i landet forholdstalsvalg. Det vil sige, at partierne i Folketinget er så tæt som muligt på at afspejle det antal stemmer, som de har fået ved valgene. Tag modsætning til England, hvor man har valg i enkeltmandskredse. Der kan man i princippet risikere, det er teori, men det, man kunne risikere, at et parti sad på alle stemmerne. Fordi det parti, der nu her i valg, hvis vi nu tager Valby, dengang da jeg blev valgt herude i Valby, der er der ingen tvivl om, at der kunne kun vælges socialdemokrater i Valby, hvis det var en enkeltmandskreds. I dag ved jeg katten ikke, hvad der vil blive valgt. Enhedslisten eller SF, men i hvert fald ikke socialdemokraterne. Men i England er det altså sådan, at nogle kvarterer, der er der et flertal af konservative, og nogle er der et flertal af Labour-folk, og de stemmer, som bliver afgivet på Labour i alle de kredse, hvor der er et konservativt flertal, de er sådan set spildt. Og der kan I godt se, at vores forholdstalsvalg er jo et mere demokratisk system, fordi Folketinget altså kommer til at repræsentere den faktiske sammensætning, som stemmeafgivelsen har ved valgene. Det er så klart, at det også fører til, at der bliver mange partier,
i modsætning til England og USA, hvor systemet jo altså medvirker til, at der bliver topartisystem. Jeg ved godt, de har tre i England, men altså, der er to dominerende partier. Det, at vi får mange partier, det gør også, at vi som hovedregel ikke kan danne flertalsregeringer. De fleste regeringer, også den nuværende, er en mindretalsregering. Det var den foregående også. Og det, der regeres på, det er så en koalition, altså et antal partier i regeringen og uden for regeringen. I forrige regering var det Dansk Folkeparti, der var støtteparti for VK. I den nuværende regering er det Enhedslisten, der er støtteparti for de tre partier, der udgør regeringen. Under de omstændigheder er det jo klart, at vælgerne ikke kan være sikre på, at det, som et parti lover dem, også bliver gennemført. Altså det har vi, som formanden så rigtigt sagde før, nogle eksempler på i øjeblikket, at nogen har lovet det ene, nogen har lovet det andet. Og det er jo sådan i den her verden, at der er ikke frit valg på alle hylder. Det kan ikke lade sig gøre, det ene strider mod det andet. Og derfor er der ikke nogen i en samlingsregering, der får alt det, man vil igennem. Det er ikke sagt for at undskylde den nuværende regerings helt utrolige løben fra alle løfter. Men det er jo altså en kendsgerning, at i det her system, så bliver politikken et resultat af nogle kompromiser mellem nogle forskellige partier. Men se, det risikerer jo så også, at vi får gennemført noget, som et massivt flertal i befolkningen slet ikke vil have. Fordi der indgås jo studehandler, eller hvad vi nu skal kalde det, yes, det pæne ord, det hedder kompromiser. Men altså, hvis man skal have Enhedslisten med til at stemme for noget, som Enhedslisten ikke kan lide, så skal de jo have noget andet. Og hvis man skal have SF med, ja, så skal SF også have et eller andet. Nu har de ikke rigtig fået noget nu, men det er fordi, de har gjort det så umanerligt dårligt. Så både Socialdemokraterne og SF mener, at de roligt kan snyde dem generelt for at få noget. Men problemet er jo altså, at det, som bliver givet i de der kompromiser, i virkeligheden ofte er noget, som det helt overvældende flertal i befolkningen er imod. Og det gør det jo farligt. Nu kan vi se, at der er en vis retfærdighed. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har set den seneste måling, men altså alle de fire partier, der er i og støtter regeringen, går tilbage. Så folk har jo altså forstået, at der er et eller andet galt. Men om det nu er, fordi regeringen løber fra sine løfter, eller det er, fordi folk kan se, at det, de gør, er fuldstændig skævt, og skævrider landet og øger skatterne osv., det er jo svært at sige. Men i hvert fald er det åbenbart, at vi er i et problem med den måde, som samfundet detailreguleres på alle måder, og at vi ikke kan være sikre på, at det er det, som vælgerne har bedt om. Så kommer jeg til det andet store problem, og det er, at skiftende regeringer, og altså skiftende flertal, har afgivet meget store dele af vores selvstændighed. Det startede med, at vi underkastede os bestemmelser i FN, gennemført med et flertal af FN-medlemmer, som var på det tidspunkt diktatoriske regimer. Eksempelvis hele forbuddet imod religionskritik er jo noget, som en række lande, primært de muslimske lande, går imod. De ønsker ikke, at man skal kritisere deres tro. Og det er vi så blevet bundet til at overholde. Så er der Europarådet. Europarådet er etableret efter 2. verdenskrig og i en tid, hvor verden jo så helt anderledes ud. Og der er man altså også bundet sig til nogle konventioner, som passede til den tid. Altså for at stille det på spidsen, så lad mig sige, det er jo konventioner, der er bygget dengang en flygtning var en mand, der var flygtet gennem et minefelt, som lå omkring en russisk fangelejr, og på mere eller mindre bare fødder var flygtet hundreder af kilometer og svømmet over en kold flod og var sluppet ind i Vesten. Det var en flygtning dengang. I dag kommer flygtningene med rutefly, fordi de ikke synes, der er så fedt at være der, hvor de nu er. De behøver kun at kunne sige et enkelt ord, nemlig asyl, så står døren åben.
Og så er der naturligvis EU. Vi var et betydeligt antal medlemmer, et ubetydeligt antal af medlemmer af Folketinget, der stemte nej. Jeg var en af dem. Der var 11 i den socialdemokratiske gruppe, kan jeg sige, som sagde nej. Og det var ikke fordi, at vi så nogen stor fare ved at være med i det samarbejde, som EF var på det tidspunkt, eller rettere sagt det materielle indhold. Men fordi vi igen og igen sagde, det her, det er kun begyndelsen. Vent og se, det bliver helt anderledes. De tager skive for skive, og til sidst, så er vi ikke et selvstændigt land mere. Og I kan jo se, hvordan udviklingen er gået frem. Men danskerne stemte som bekendt ja i 1972. Og næste gang, vi blev spurgt, det var omkring Maastricht-traktaten i 1993. Der sagde vi så nej. 92, der sagde vi så nej. Vi ville ikke være med i det, som var rullet op for os, som jo helt tydeligt alle kunne se, handlede om en økonomisk monetær union. Men allerede året efter gik vi ind på et kompromis. Det var den samme traktat, men med 4 forbehold. Som I ved, et forbehold mod at deltage i den økonomiske monetære union, altså euroen og centralbanken. En undtagelse vedrørende deltage i det militære samarbejde. En undtagelse vedrørende det, der blev kaldt europæisk statsborgerskab. Det er så indført af bagdøren på anden vis. Og så endelig det såkaldte retlige forbehold, som i realiteten er relativt begrænset, men som dog giver os en række muligheder for at undgå indgriben i indvandringspolitikken udefra. Næste omgang, det var så i år 2000, der prøvede regeringen, at ophæve forbehold mod euroen, altså få os med i den der konstruktion, og der var vi så heldige, at danskerne var kloge nok til at stemme nej. Og det kan vi vist alle sammen se i dag, var det rigtigt. Siden har vi så fået både Nice-traktaten og Lissabon-traktaten og nu finanspakten, som går videre i realiteten end det, som vi sagde nej til i 1992. Men nu får vi ikke lov at stemme mere. Vores egne politikere forhindrer os i at tage stilling til vores egen fremtid. Flertallet i Folketinget siger til os, at de ikke afgiver suverænitet, som kan begrunde en folkeafstemning. Og det er simpelthen usandt. Det er åbenbart, at det politiske flertal har afgivet suverænitet i et omfang, som strider med grundloven. Selvfølgelig siger juristerne i Justitsministeriet, at der ikke er nogen konflikt med grundloven. Det er jo det, de får deres løn for. Men Højesteret så? Se, Højesteret er i den her sammenhæng egentlig en politisk domstol. Højesteret har den holdning, at når et stort politisk flertal vil ændre landets juridiske status så vidtgående, så er det ikke domstolens opgave at omgøre beslutningen. Det er jo i princippet sundt nok, for vi ønsker jo ikke at have et dommerstyre. Men det skaber altså en meget bekymrende situation, at et flertal mener at vide bedre end folket. For når vi ikke får folkeafstemning om EU-traktaterne, så er det jo fordi politikernes flertal regner med, at vi vil stemme nej. Ja, I har set det også i Frankrig og Holland, som i 2005 stemte nej til den daværende Nice-traktat. Og hvad skete der? Ja, man skrev den samme traktat om. Også Giscard d'Estaing, som var hovedpennefører på den, sagde, det er præcis den samme, men der bare sat en anden overskrift på. Se, det er vist åbenbart for de fleste, at vores verden undergår flere og mere omfattende ændringer i dag end nogensinde tidligere i vores historie. Det skyldes mange forskellige påvirkninger. Mange ændringer skyldes den teknologiske udvikling. Hvis man tænker på den udvidelse af menneskets muligheder for at påvirke tilværelsen, som er sket siden James Watt opfandt dampmaskinen,
Han patenterede den som bekendt i 1769. Og alt det, den førte med sig, hele den naturvidenskabelige revolution, det har jo gjort, at ændringerne i den gamle verden er blevet meget stærkere. Teknologiens udvikling har givet os en helt anden økonomisk styrke, og den har ført os til en større viden på mange områder. Men den har jo altså også ført til en større kommunikation. Den har medvirket, at nogle, skal vi kalde det, naturlige grænser, som lå i, at vi i gamle dage ikke kunne rejse hurtigere end sejlskib kunne sejle, at de er blevet nedbrudt. Og i årene siden jerntæppets fald er der gået rigtig meget gang i både vandringen over grænserne i vores del af verden, men også vandringen over grænserne i hele verden, det man har kaldt globalisering. Man siger, at 85% af al forskning i hele menneskehedens historie er udført i de sidste 2-3 årtier. Så altså, fra den gang man begyndte at lave skrifttegn, og så til her for en snes år siden, der har man kun forsket og udviklet og tænkt tanker, som svarer til det, som er nået i de sidste 20 år. Og det skyldes jo selvfølgelig, at teknologien på godt og ondt har sat os i stand til at udgrunde mange, mange flere forhold, og derfor lave indgreb i dem. Det er også en følge af det, at lovgivningen er blevet stadig mere omfattende og indviklet. Men når det så er sagt, så er der jo grundlæggende forhold i vores liv, som ikke kalder på omfattende ændringer. Tværtimod er der brug for, at vi har et værdigrundlag og en kultur, som kan holde os fast i en foranderlig verden. Det afgørende spørgsmål er, om vores demokratiske system kan sikre det. Jeg har vist allerede antydet, at magteliten ikke er identisk med folket. Magtelitens værdinormer er ikke hele folkets. Vi lever i en tid, hvor de snakkende klasser fylder mere og mere. I politik, i tv, i medierne. De snakkende klasser er ofte mennesker, som aldrig har haft et rigtigt arbejde. Aldrig har været ude i det rigtige liv. Og de er i vidt omfang politisk til venstre. De lefler for folket, som vi så det i den seneste valgkamp, men i virkeligheden foragter de folket. De mener, at almindelige mennesker ikke forstår noget, og derfor ikke skal have indflydelse. Alle etablerede politikere hader folkeafstemninger. Jeg tror, mit parti er de eneste, der ikke går det imod. Men folkeafstemninger er lige netop det eneste middel til at forhindre de snakkende klassers magtmonopol. Ifølge grundlovens paragraf 42, så kan en tredjedel af Folketingets medlemmer, når et forslag først er vedtaget i Folketinget, og inden for en frist på 3 søgnedage, kræve forslaget sendt ud til folkeafstemning. Jeg erindrer i nyere tid kun et tilfælde, nemlig de såkaldte 4 jordlove, som kom til folkeafstemning i 1964 og som faldt med et brag. Jeg tror, I måske har glemt, hvad de handlede om, men handlede om statens forkøbsret til al jord over en given størrelse. Kommunernes forkøbsret til al jord. Det var altså ikke sådan, at kommunerne og staten skulle købe jorden op, men hvis en mand havde et landbrug her grænsende op til København, og han ville sælge det, og han aftalte med en privat køber, at det skulle handles, så kunne staten gå ind og sige, det hapser vi til den pris. Vi går ind og skubber køberen ud og overtager det. Og det var selvfølgelig en god sag for en stat, der manglede penge og snup jorden, og så senere kunne udstykke den og tjene penge på det at fylde statskassen og bruge til de formål, som flertal nu vil. Så var der også en særlig lov om naturfredning, som for længst er gennemført i årene derefter, men som altså der var koblet ind i dette her lovkompleks, og som folk i 1963 ikke ønskede, og derfor stemte imod. Så er der folkeafstemninger efter grundlovens paragraf 20. Det er jo et andet begreb. Det omhandler afgivelse af suverænitet. Og her skal
folkeafstemningen gennemføres, uanset flertallet i Folketinget. Og det var altså det, vi så i 1972, da vi fik folkeafstemning om forslaget om indtræden i EF, og det var også det, vi så i 1992, da vi skulle stemme om Maastricht-traktaten. Se, det er i mine øjne åbenbart, at alle indgreb, som vidtgående ændrer borgernes liv, bør underkastes folkeafstemning. Det gælder naturligvis love, der afgiver suverænitet til overstatslige eller mellemstatslige myndigheder, uanset hvor vidtgående denne suverænitetsafgivelse så er. Beslutninger om at tillade indvandring i større antal, specielt når det gælder mennesker med fremmed kulturbaggrund, bør også klart sendes til folkeafstemning. Det gælder således også den lempelse af familiesammenføringsregler, som den nuværende regering er i færd med at indføre. Der tales i venstreorienterede kredse meget om, at vi altid har haft indvandring til Danmark. Man glemmer at fortælle, hvor mange, og specielt hvor de kom fra. Sandheden er, at før 1983 var det nordmænd, svenskere og tyskere, som kom hertil i større omfang. Hvis vi ser alene på dem, der ikke var nordmænd og svenskere, så har man beregnet, at der i hele tiden, så langt man nu er i stand til at tælle tilbage, kom 15.000 mennesker til Danmark over det 16., det 17., det 18., det 19. århundrede indtil 83. Det var nogle få polakker, nogle roepolakker, som vi kaldte dem. Det var nogle få hollændere, det var huguenotter, og det var nogle jøder. Men fra 1983 må vi jo nok sige, at der skete der ellers noget. Der er tale om en indvandring af mennesker med en helt anden kulturbaggrund, helt andre værdinormer, helt andet uddannelsesniveau og et helt andet kundskabsniveau end europæernes, og også anderledes end jødernes, i parentes bemærket. I det jeg ikke ser nogen forskel afgørende på jødernes og europæernes kulturbaggrund. Men jeg vil gøre det klart, at efter min opfattelse er Danmark blevet fattigere, mindre kvalificeret og mere kriminelt af den muslimske indvandring, som har fundet sted. Der er udmærkede mennesker imellem, men der er alt for mange, som ikke kommer for at bidrage til Danmark, men for at udnytte Danmark. Politikerne jammer over, at vi ikke kan integrere de fremmede. Ja, der er det jo som bekendt sådan, at vi skal helst sige, at det er vores skyld, det er vores fejl, og at vi ikke gør nok. Men det er jo ganske enkelt usandt. Vi har ingen integrationsproblemer med kinesere, vietnamesere eller folk fra andre af de lande, som ikke har muslimsk flertal. Men vores problem er et muslimproblem, fordi islam forholder sig fjendtligt til den moderne verden. Vores tidligere ambassadør ved FN og ambassadør i øvrigt sidst i Bangkok, Ørstrøm Møller, udtrykker det på den måde, at verden er i forandring mere end europæerne synes om. Kina og Indien buller fremad, men på grund af vores høje teknologiniveau, så har vi stadigvæk en førestilling i forskning og udvikling. Men muslimerne, siger han, de bliver tabt. De bliver de store tabere, fordi de ikke kan forholde sig til den moderne verden. Er indvandring et spørgsmål, som skal overlades til politikerne, til FN eller til EU? Nej, det kan jo kun afgøres af det danske folk, og derfor må vi kræve folkeafstemninger om sådan et spørgsmål, som fuldstændig ændrer vores land, vores liv, vores børns liv i al fremtid. Lad mig sige det helt klart. Den muslimske masseindvandring til Danmark er en ulykke for landet. Den muslimske masseindvandring til Europa er en ulykke for Europa. Måske vil det vise sig at være en ulykke, som europæisk kultur ikke formår at overvinde. Der er næppe mange, som er i tvivl om, hvad en folkeafstemning om indvandringen fra ikke-vestlige kulturer ville føre til. Vi kan ikke argumentere for en generel brug af folkeafstemninger i alle lovgivningsanliggender. Selvfølgelig ikke. Men det ville være uoverkommeligt at indføre et system, som ligner det schweiziske.
Grundlovens paragraf 42 kunne bruges i alle store skelsættende lovgivninger, hvis bare politikerne turde. Men det gør de ikke, for den bedre viden, som de snakkende klasser lægger for dagen, vil få et grundskud, hvis folket bliver hørt. Vores samfund oversvømmes dag for dag, uge for uge, med reguleringer, forbud, påbud om alt mellem himmel og jord. Meget af det bryder med det store flertals interesser. I kan bare se på den nuværende regerings hovedløse regeringsmani, som gennemføres af et politisk flertal, der lige siden de tog fat har mistet flertallet. Naturligvis kan et nyt flertal efter et valg lave disse ting om. Men det ville være meget sundere, hvis folket blev hørt direkte i store sager, så vi kunne undgå den zigzagkurs, som er en følge af skiftende flertal. Demokrati betyder som bekendt folkestyre, men folkestyret er sat til side af politikere, som ikke er i kontakt med folket og ikke har respekt for folket. Jeg tror, at de fleste vil være enige i, at politikerne ikke nyder den respekt, de havde for 30-40 år siden. I nogle europæiske lande ser vi direkte folkelige oprør mod politikerne. Det er ikke kun i Grækenland, vi har oplevet det, men også i det kolde Island. Når politikerne gør noget helt andet, end det folket ønsker, mister de respekt, og det er en farlig tilstand, for så risikerer vi, at antidemokratiske kræfter får medvind. Og det kan vi kun undgå ved at lade folket bestemme langt mere direkte. Tak.